Jeg kan tage billeder af det, Michael. Du er virkelig grimt. Hans øjne lukker så slå. Mange har ind i munden. Jeg vil tage den. Det er godt talt, Over 100. Der var nok lige omkring 100. Det er en vinder. Hvad går for? Det må I kinderne. Lærer der godt. Ja, og nu skal du vente på, at de bliver opløst. Du må ikke putte dem ud. Prøv at give ham nogle flere. Peter, kom til at grine. Bare han kigger på Peter, så bliver han det igen. Jeg tror det munden. Nej, er jeg? Det er jeg. Hvad er det, du laver? Prøv at røre ved ham. Hvad laver du? Den er 100 sådan Kan du ikke. Det er svært, hvis du tykker. Du må til at fylde mere. Og hvad er der også? Hvis du taber en anden, så skal du tage noget i munden igen. Ej, men det er så klamt det der. Fucking me. Så skal du hoppe i munden. Nej! Undskyld, Mathias. Kom her, kan jeg stoppe på den gør der. Du glemte papir til munden i det der. Sådan noget skrivepapir. Fuck, hvor er du ulækker. Ej, det kom. Skal I godt, Kirsten? Det var helt sort. Mathias, kan du sige YouTube? Vil du sige hvad? Haha. Hold lige her. Prøv lige at Jeg stream. kan tænke noget godt. Sygeforsikring. Nej, så er det der noget rigtig åben munden. Nej. Ej. Sygeforsikring. Prøv at sige hallo. Prøv at sige hallo. Hallo. Sygeforsikring. Prøv at sige stream.